Aalborg Lufthavn i dag kl. 16. Havarikommissionen har været i gang med undersøgelser siden SK1209 forulykket under landing søndag eftermiddag. Søndagens uheld er den seneste af række problemer med flyet Dash 400, siden SAS i 1997 købte 15 af slagsen. Det mærkede en tidligere flyvepladschef i Kastrup Lufthavn tydeligt, da SAS begyndte at flyve med Dash 400 i 2000. I maj 2005 advarede de amerikanske luftfartsmyndigheder om, at der var konstateret metaltræthed i landingsstellet. I Japan havde man ifølge japanske medier 19 hændelser på et Dash 400 fly, der alle skyldes fejl i landingsstellet. I 2006 forulykkede dette Dash 400 fly i Knorti Lufthavn, da næsehjulet ikke kunne foldes ud. Hos flyfabrikaten Bombardier afviser man foreløbig forbindelse mellem ulykken og den i Aalborg. SAS kontrollerer nu de resterende Dash 400, men Pendlerklubben i Aalborg har mistet tilliden til flyene. I Aalborg fortsætter Havarikommissionen deres undersøgelse.